Det er færdspolitiet. Du kører for stærkt. Ja. Der er jo optaget en video af din kørsel. Du kører for stærkt. Der er jo optaget en video af din kørsel. Du kører for stærkt. Du kører for stærkt. Ja. Ja. Du kører for stærkt. Ja. Ja. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Det er altid. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Det er altid. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Det er altid. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Du kører for stærkt. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Det er altid. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Du kører for stærkt. Og der er en måling på 177 km/t. Ja. Herude ved Lunderskov. Der var en til at høre på det. Ja, det er. Ja. Det er ved 160 km. Ja, det er ikke det. Ja, det var godt den film, hvor jeg kørte alt der. Det var da godt. Ja. Tit klarer du for stærkt. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Det er altid. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Du kører for stærkt. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Det er altid. Jeg gør det altid. Det er altid. Altid. Du kører for stærkt. Det er færdspolitiet. Du kører for stærkt. Det er jeg ligeglad med. Ja. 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 Jeg gør også bil. Ja. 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 Altid. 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 Jeg gør også bil. Det er jeg ligeglad med.